Velkommen til PwC's webinar omkring den nye CO2-afgift. Jeg hedder Johan, og jeg glæder mig til at skal fortælle jer lidt omkring CO2-afgiften i dag. Vi skal både tale lidt omkring, hvordan afgiften påvirker industrien, men også lidt omkring afgiften i forhold til landbruget og den nye rapport fra ekspertgruppen. Sådan helt lavpraktisk. Så kan I stille spørgsmål undervejs, og jeg vil tage dem ind lidt løbende. Og hele webinaret bliver optaget. Det kommer ud på vores hjemmeside efterfølgende, sammen med vores slides osv. Så der kan I finde det ud bagefter. Jeg hedder som sagt Johan, og jeg sidder som partner i vores gruppe for indirekte skatter. Og jeg har arbejdet med CO2-afgift i rigtig lang tid, og jeg har også haft fornøjelsen af at sidde med sammen med ekspertgruppen til at komme med nogle af de forslag, der blandt andet er lagt til grund for den her CO2-afgift, der er kommet et lovforslag på i forhold til industrien. Som jeg lige sagde før, så skal vi både tale lidt omkring CO2-afgift i landbruget og den rapport, der er kommet fra ekspertgruppen. Og så skal vi tale omkring den her CO2-afgift, som der nu egentlig er kommet et lovforslag på. Men vi skal også lige tale lidt omkring, hvad var tankerne dengang, at første delrapport kom fra ekspertgruppen, og hvad er der så kommet frem til i dag? Hvad er det, vi ser? Og hvordan tror vi, at det her lovforslag kommer til at udmønte sig i jeres verdener? Hvis jeg lige starter med lige at sætte scenen, så når man sådan sidder med i sådan en ekspertgruppe, så er det jo en bunden opgave. Det er jo ikke sådan, at man bare får et hvidt papir, og så siger regeringen, at nu kan I komme med et eller andet, og er det overhovedet en god idé at komme med en CO2-afgift. Så når man nedsætter sådan en ekspertgruppe, så er der ligesom en bunden opgave i at sige, jamen, vi vil gerne have, at I kommer med nogle modeller til en ensartet CO2-afgift. Vi vil gerne have, at det bidrager eller når målet på de 70%. Og det sidste, det er, at det må også gerne være nogle hensigtsmæssige kompensationsløsninger eller tilbagesøgningsmekanismer, sådan at vi ligesom får forsikret den grønne omstilling. Så det er sådan ligesom udgangspunktet, når man nedsætter sådan en ekspertgruppe. Den første delrapport, den blev fremsat i februar 22. Det vil sige, det er rundt regnet 2 år siden, at den første delrapport blev fremsat. Kort tid efter, der lavede man en politisk aftale. Den anden delrapport, som handler om landbruget, jamen den er jo kommet i februar i år, det vil sige 2 år efter den første. Der er nogle lighedspunkter imellem de to rapporter, men der er også rigtig meget, som overhovedet ikke er det samme. Når jeg nævner, at der er nogle lighedspunkter, så er det fordi, at der er nogen, der forsøger at sammenligne industri og landbrug og ligesom sige, jamen hvorfor skal det så ikke også være helt samme? Og der tror jeg, til det vil jeg sige, at ja, det kan godt være, at der er nogle ligheder, når man kigger på afgifterne, men brancherne er så forskellige, at det er svært at sammenligne en til en. Og det kommer jeg heller ikke til at gøre i dag, når jeg kommer til at snakke om afgifterne, fordi det er svært. Hvis vi lige sådan skal kigge lidt på alle de hensyn, der skal tages, når man skal lave en afgift. Jamen på den ene side, der har man samfundet og samfundsøkonomien. Hvad skal vi alle sammen være med til at bære? Og i det hele taget er diskussionen omkring, hvem der skal betale for udledninger. Er det forureneren eller er det forbrugeren? Det ligger i den kategori. Så har vi alle de andre hensyn, nemlig hensynet til sammensætning i erhvervslivet. Vi har hensynet til det, vi kalder lækage. Lækage er, når man ser, at produktion flytter for eksempel ud af Danmark, eller at vi begynder at købe vores varer fra andre lande. Og det er også et af de hensyn, man er nødt til at tage og sige, hvordan får man balanceret det her bedst. Når man kigger ind i sådan et afgiftssystem, både dem, vi har i dag, og eventuelt nye afgiftssystemer, jamen, så er der sådan nogle ting, som vi har historik for at gøre i Danmark, men der er også nogle ting, man bliver nødt til ligesom at kigge lidt på. Noget af det, som vi har historik for at kigge på, det er jo at bruge afgiften til at regulere, hvad vi gør, så hvad I gør, hvad jeg gør, og få os til at gå i en bestemt retning.
Noget af det, som man også rigtig gerne vil med afgifterne, det er selvfølgelig at tage hensyn til, at der ikke bliver en social ubalance i Danmark, sådan at vi rammer nogle sociale lag dårligere eller bedre end andre, ligesom at vi også gerne vil sikre, at der bliver taget hensyn til, at det er ens over hele landet, uanset om man bor i den ene eller den anden del. Så det er sådan nogle ting, der spiller ind, når man skal kigge på en afgift. Hvis vi først tager CO2-afgiften i landbruget, og jeg gentager lige her, at der er jo tale om en rapport, der er kommet fra ekspertgruppen. Det vil sige, at det her er hverken en anbefaling eller et lovforslag eller andet. Det her det er et udgangspunkt for, hvad man kunne bygge videre på, når trepartsforhandlingerne går i gang, og når regeringen skal beslutte, hvad der skal ske i forhold til en CO2-afgift. Det, der ligesom var forudsætningerne for de her modeller, som der er kommet frem i anden delrapport, det er, at der skulle ske en målsætning omkring 70% reduktion af vores udledninger. Det, I ser på den her slide, det er ligesom, hvordan tingene har udviklet sig over tid. Og der er jo en hel masse korrektioner, som rundt omkring har fået betydning for, at vi allerede nu vil nå noget af vores målsætning om de 70%. Det, der allerede er fundet, det er blandt andet på baggrund af de ETS-regler, altså kvoteregler, der er kommet og som udvider sig til at omfatte flere virksomheder. Og det er jo for hele EU. Så er der hele den her aftale omkring den grønne luftfart. Der er den her aftale om at forhøje dieselafgifterne. Så er der jo hele, kan man sige, landbrugsaftalen, hvor der også er lagt noget ind i forvejen. Når vi har taget højde for alt det, jamen så mangler vi sådan set at finde 2,5 millioner ton CO2, som vi skal have sikret ikke bliver udledt. Der er tre ting, vi bliver nødt til at tage højde for, når vi skal finde ud af, hvordan vi kommer i mål med sådan en målsætning. For vi har vores klimalov, som er dansk, og som siger, at vi skal nå den der 70% målsætning i 2030. Så har vi EU's LULUCF-forordning, som handler omkring optag fra LULUCF-sektoren, som blandt andet er lavbundsjord og skov. Og så har vi til sidst EU's byrdefordelingsaftale, som blandt andet dækker landbrug og transport. Så vi skal sådan set tage højde for det hele, når vi skal kigge ind i sådan en afgift her. Vi kan ikke nøjes med at beslutte noget ud fra, hvad vi synes ville være gavnligt for naturen i Danmark. Der er simpelthen nogle lovkrav, vi er nødt til at møde. Hvis vi kigger på det her billede, som er en slide, nogle af jer i hvert fald har set før, men jeg synes, det illustrerer meget godt, hvad det er, vi ser ind i. Det vi kan se, det er, at hvis vi kigger på landbruget, og selvfølgelig også skovbruget, så kan vi se, at der er en udledning i 2030 på 12,4 millioner. Og her kan vi jo se, hvordan det fordeler sig. Vi kan også se, at skovdelen, den sådan set optager 0,2, så vi får et lille minus der. Vi kan se, hvordan det hele fordeler sig. Så noget af det er på mælkekvæg, noget af det er på grise, øvrig kvæg. Vi har også andre husdyr, for eksempel heste og høns osv. Så det er sådan bredt fordelt ud over, hvordan verden ser ud. Noget af det, som der var i forbindelse med ekspertgruppens rapport, det var, at som en lille biting til kommissoriet, som vi blev stillet for mere end 2 år siden, jamen der kom så ind, at man ville gerne have, at der blev kigget på, om det var en god idé at putte afgiften ud på forbruget, altså ud i kølisten. Og det er der rigtig, rigtig mange holdninger til. Jeg er sikker på, at der er mange af jer, der har set, at der er mange holdninger til det. Men det, der ligesom har været vigtigt i den her drøftelse, det er, hvis vi lægger en afgift ud i køledisken, hvad er incitamentet så til at gøre noget andet? Hvordan får vi nedbragt den her udledning? Fordelen ved en afgift på varerne i køledisken, det er, at så er alle varer
ens beskattet, det vil sige, det er sådan set ligegyldigt, om det er en bøf fra en dansk ko eller fra en udenlandsk ko. Det vil være den samme afgift. Ulempen i det vil bare være, at nu snakker jeg om den rene bøf i mit eksempel her, men tog jeg et andet produkt, som var et sammensat produkt, jamen så vil jeg ikke på samme måde have en gennemsigtighed i, hvad afgiften skulle være. Og når man nu lægger en afgift på, uanset hvordan den er produceret, jamen så ikke vi kan tage hensyn til, om der er udledt meget eller lidt, når vi havde konen på marken eller i stallen, og vi ligesom fik de her bøffer ud, jamen så ville det heller ikke give et incitament til at gøre noget ved klimaet. Så det vil sige, at vi vil stå i en situation, hvor vi vil ikke opnå det mål, vi rigtig gerne vil opnå. Så derfor det bliver rigtig svært at målrette til noget, som giver lige præcis det, vi håber. Det, der er udfordringen ud over det, det er, at vi har faktisk regnet på det. Og hvis vi puttede en afgift på 750 kroner på per ton udledt CO2, jamen så vil vi i forbrugsledet opnå 0,2 millioner ton CO2, mens at hvis den ligger i produktionsledet, så vil vi opnå 2,8 millioner ton. Og det vil sige, at det gør en ret stor forskel, hvordan vi gør det her i forhold til, hvad der giver mening. Der er allerede kommet et spørgsmål, som jeg faktisk lige vil lukke ind her, fordi der er et spørgsmål, der hedder, om ikke der lige er blevet vedtaget en CO2-afgift på importeret varer fra EU's side. Jo, det er der, men det er ikke på landbrugsvarer. Der er vedtaget en CO2-afgift på det, vi kalder CBAM, som er på blandt andet stål og aluminium osv., det vil sige en helt anden kategori end de her varer. Og der er ikke, sådan som tingene er lige nu, er der ikke noget støbeskeen til, at EU kommer med en CO2-afgift på fødevarer. Der bliver også spurgt til, hvad med at gøre begge dele sideløbende. Og det tror jeg ikke sådan, at man kan sige, er en dårlig idé, men jeg tror ikke, jeg kan sige, at det er en god idé. Det, der ligesom er, det er, hvis du gør det hele sideløbende, så tror jeg, at der er nogen, der vil påstå, at man dobbeltstraffer den samme vare. Og jeg skal nok komme lidt mere ind på det lige om lidt. Men det er jo hele den her tanke om, at hvis jeg som producent af landbrugsvarer skal have en CO2-afgift på min produktion, så stiger mine omkostninger. Varens pris vil formentlig stige ud fra en antagelse om, hvis man ellers skal overvælge det her. Og den næste bliver så, jamen så stiger varen så endnu mere, hvis vi også lægger en afgift ude i køledisken. Så jeg tror, at det bliver meget en diskussion omkring følelser om, hvad man synes er det rigtige at gøre, og hvad det er, man vil opnå med afgiften. Når vi kommer til hele den her model på landbruget, så er der i rapporten fremlagt tre modeller. Der er model 1, som er de samfundsøkonomiske billigste reduktioner, det vil sige, det er der, hvor vi som samfund slipper økonomisk billigst. Så har vi model 2, som tager hensyn til noget af den her erhvervsstruktur, det vil sige der, hvor vi gerne vil undgå, at der er landbrug, der flytter ud af Danmark. Og så har vi model 3, hvor vi siger, at der bliver taget endnu mere hensyn til lige præcis den her del. Det, I vil se, der er fællestræk på de tre modeller, og jeg er sikker på, at nogle af jer har hørt det her før, det er afgiften på husdyr og gødning. Så er der hele det her med at kigge ind i lavbundsjordene og vådlægning af dem. Og så har vi til sidst hele den her del med skovrejsning. Jeg vil ikke gå så meget ind i, hvor mange ton det hver især kommer til at give osv., fordi det er jo noget, som politikerne skal til at kigge ind i og finde ud af, hvordan de synes, det her afgiftssystem skal se ud. Men det, I kan se, det er, at der er nogle ting, som ikke nødvendigvis har den store effekt i 2030, men når vi kommer længere ud i fremtiden, så vil det se meget bedre ud, for eksempel skovrejsning. Og det er jo fordi, det tager tid for de her træer at vokse op. Hvis vi lige løber igennem model 1,
Jamen, der er der regnet på en afgift på 57 kroner, og det vil give en overopfyldelse af målet. Til gengæld så vil der også være en meget stor belastning af erhvervet, og I kan se, at der er det, vi kalder reduktion fra struktureffekter på 53%. Det vil sige, at der vil være en hel del landbrug, som vil blive ramt så hårdt, at man vil flytte dele eller hele produktionen. Hvis vi går videre til model 2, så har vi en beregning, der hedder, at det er stadigvæk en afgift på 57 kroner, men der er et bundfradrag. Så i det her tilfælde, hvor man gør noget godt, jamen så bliver du belønnet, og så får du en lavere afgift. Det vil stadigvæk sætte os i mål i forhold til vores 70% målsætning. Det vi så kan se, det er, jamen til gengæld, så er der færre struktureffekter, vil sige færre landbrug, der vil flytte ud af Danmark eller gøre noget andet. Og samtidig med det, så er der jo selvfølgelig lagt op til, at der skal føres nogle penge tilbage til landbruget, for eksempel til at lave biokul ved pyrolyse eller andet teknologistøtte. Og selvom sliden her siger, at der er et minus afgiftsproveny på en halv milliard, så når man laver sådan nogle beregninger her i så stort skala, så kunne der faktisk lige så godt have stået 0. Så det er sådan en, der er en vis usikkerhedsmargen, når man regner på noget, der er så langt ude i fremtiden. Hvis jeg tager den sidste model, så er det sådan set stadigvæk 57 kroner, men med stadigvæk et bundfradrag, og igen både på gødning og på husdyr, hvilket giver en afgiftssats totalt set på 125 kroner. Og det er klart, at det får også en meget, meget stor effekt i forhold til, hvad konsekvenserne bliver for landbruget. Og samtidig med det, så kan I se, at vi i ekspertgruppen har forsøgt at sige, jamen hvis vi tager et proveny og smider ind i landbruget, jamen så vil der komme nogle effekter af det, og man kan blandt andet bruge det til at lave fodertilsætning og igen stadigvæk pyrolyse og så videre. Men tanken er ligesom, hvis vi fører penge ind, så er det også nemmere at få gang i den grønne omstilling og få sikret den her mindre emission. Den her slide vil jeg ikke bruge meget tid på. De fleste af jer har set den det ene eller andet sted, men det der ligesom er lagt til grund her, det er at sige, jamen, men der vil komme en stigning i omkostningerne til produktion, og derfor vil vores varer ude i køledisken alt andet lige formentlig stige. Det vil undre os andet. Det her er sådan set bare lige en sammensætning af de tre modeller. Det jeg rigtig gerne vil lige tale lidt om, det er, at noget af det, der har været vigtigt i ekspertgruppen, det er jo at kigge ind i at sige, jamen på landbruget, der er man faktisk i forvejen god til at sende masser af data afsted om besætninger, og hvor de er registreret og så videre. Så det vil sige, at rigtig meget af de data, der skal bruges for lige præcis at lave en afgift, ligger faktisk allerede hos de forskellige myndigheder. Så noget af det, der er anderledes her, det er, at data faktisk er tilgængelige i forvejen. Selvfølgelig er der noget ekstra forfining af data, som vi kommer ned til at skal se ind i, men alt i alt, så er der faktisk rigtig meget data i forvejen lige præcis på det her område. Der kommer rigtig mange spørgsmål ind. Jeg skal nok prøve at nå så mange som overhovedet muligt. Det som nogle af spørgsmålene går på, det er også, hvornår kommer du til CO2-afgiften for industrien? Det gør jeg nu. Det er jo sådan, at der er lige kommet et udkast til et lovforslag på CO2-afgift for industrien, som vedrører den første delrapport fra ekspertgruppen, som kom for 2 år siden, og hvor der jo kort tid efter blev lavet en politisk aftale mellem partierne. Det den her slide ligesom skal vise jer, det er, at vi har fået en rapport, der har været en beslutningsproces. Vi har lavet nogle politiske forhandlinger. Der er lavet endda en politisk aftale, som hedder aftale om grøn skattereform for industrien mere. Så kom der det her lovforslag.
Nu venter vi så på at se, hvad det bliver til. Der i fredags var der, for en uge siden var der frist for at komme med bemærkninger til lovforslaget, og jeg er helt overbevist om, at man har modtaget vanvittigt mange bemærkninger, fordi det er et meget komplekst regelsæt, og vi er jo også opmærksom på generelt rundt omkring, at der, det kan have nogle konsekvenser for nogle virksomheder, og det er bare vanvittigt svært stof. Så nu skal vi vente på, at der sker en ikrafttrædelse, og det nye lovforslag forventes jo at træde i kraft fra 1. januar. Det er ligesom det, der har været hele tanken bag, nemlig at der skulle ske en indfasning fra 2025 og frem mod 30. Og det er også det, der er lagt op til i selve lovforslaget. Hvis jeg bare lige spoler en lille smule tilbage til, da ekspertgruppen kom med første delrapport, så var det jo der en... Også tre modeller. En model, der hed 57 kroner til ikke kvoteomfattede virksomheder, 375 kroner til kvoteomfattede virksomheder. Så havde vi model 2, som tog de mineralogiske processer med, sagde, at det var en afgift på 100 kroner. Samtidig ville der være et tilskud til blandt andet CCS. Og så havde vi den tredje model, som var en lavere afgift hele vejen igennem, stadigvæk med masser af tilskud. Det, der kom ud af aftalen, og det, som vi ser i lovforslaget, det er en afgift på 750 kroner for ikke kvoteomfattede virksomheder. Jeg skal nok komme tilbage til begreberne lige om lidt. Så er det en afgiftssats på 375 kroner til kvoteomfattede virksomheder, og så er det 125 kroner til mineralogiske processer. Samtidig med det, så hævede man faktisk puljen til at kunne søge tilskud til blandt andet CCS, så hele den her grønne omstilling ligesom blev skubbet i gang. Hele vejen igennem nu, når jeg kommer til at tale om de her tre kategorier, så har vi de ikke kvoteomfattede industrivirksomheder. Det er de virksomheder, som i dag har en produktion, hvor de får godt gjort energiafgifter af et brændselsforbrug. Et brændselsforbrug, værende naturgas eller olie. Jeg tror ikke, der er så mange, der har kul tilbage, men primært naturgas eller olie kunne også være den smule afgift, der måtte være på fjernvarme. Kvoteomfattede virksomheder er de virksomheder, som i dag enten køber eller får tildelt gratis kvoter. Så det er altså en helt særlig sektor af virksomheder, som har den her kvoteomfatning. Og den sektor ser vi jo stille og roligt, også med de nye ETS2 bliver omfattende af flere og flere, så vi udvider kredsen af, hvem der er omfattet af kvoter. Og den sidste gruppe af virksomheder, som er mineralogiske processer, det er blandt andet produktionen af tegl og cement, som ligger herover, hvor det er virksomheder, der har i forvejen også helt fra EU nogle særlige afgiftsregler. Så det er de tre kategorier, jeg sådan mener, når jeg taler om det her. Når jeg nu ikke nævner alle andre virksomheder, altså alle de virksomheder, der ikke får godtgjort energiafgift i dag af deres brændsler, så er det jo fordi, vi er en restkategori. Man kan sige, hvis man kigger på sliden, så vil det være alt det blå rundt om. Det er alle de andre virksomheder, som bare bruger brændsler til rumvarme og lignende. Så bare lige for at sætte scenen i forhold til, hvad jeg mener, når jeg taler ind i ikke kvoteomfattede industrivirksomheder. Det, der ligesom var en del af aftalen, som blev lavet i partierne, det var, at der skulle ske en omlægning af energiafgifterne, så man ville omlægge energiafgiften til en ensartet CO2-afgift. Man ville afskaffe det eksisterende bundfradrag i CO2-afgiften. Det, der er med det bundfradrag i CO2-afgiften, det er, at de ikke kvoteomfattede virksomheder, nogle af dem har haft et historisk bundfradrag, som de har kunnet modregne i deres betaling af CO2-afgift. Det vil sige, at de har kunnet bruge det her bundfradrag til at søge CO2-afgiften godt gjort. Det har været baseret på historiske data, og det har kun været en lille skare af virksomheder. Og det vælger man altså nu at sige, jamen det synes vi ikke er den rigtige vej frem, både fordi det er historiske data, det vil sige, det er ikke alle, men også fordi det er en meget lille kreds af virksomheder.
Udover det, så sagde man i aftalen, at der skulle være et grønt investeringsvindue, der skulle være en fond til grøn omstilling, der skulle være en pulje til CCS, og så skulle man helt generelt lave en lempelse af elafgiften og hotellers rumvarme. Hvis jeg lige ser på lige præcis det sidste, jeg sagde med afgiftslempelsen på elafgiften og hotellers rumvarme, så er det lovforslag jo allerede vedtaget og gælder fra 1. januar i år. Så det kommer jeg heller ikke til at tale så meget om her. Hvis vi lige kigger på de nye lovforslag, og jeg siger nye lovforslag, fordi der er mere end et. Og det er jo ikke... Det her er jo virkelig komplekst. Men det, der ligesom er, det er, at der er sendt to lovforslag i høring. Vi har både en tilpasning af de nye, kan man sige, eller af de eksisterende CO2- og energiafgifter, og så har vi en ny emissionsafgift. For det meste af det, der står i lovforslagene, så er det fuldstændig det, jeg lige har sagt, nemlig at vi er ude i en ensartet afgiftsbelægning hele vejen hen over alle brancher. Vi ser ind i, at der er nogle af de gamle ordninger, der vil blive fjernet. Og vi ser ind i, at man ligesom får ensrettet nogle af de her ting. Det, I skal være meget opmærksom på, hvis I læser lovforslaget, det er, at de afgiftssatser, der er skrevet ind i lovforslaget, er 2015-satser. Det er ikke en skrivefejl, når man i lovforslaget skriver, at nu er afgiftssatsen det her, parentes 2015. Der har været en historisk måde at beregne afgiftssatserne på i Skatteministeriet, og det har man ligesom fastholdt også i det her lovforslag, at det altså er afgiftssatserne for 2015, man kigger på. Det vil sige, at man må ikke blive glad i lovet og gå ind og sammenligne den afgiftssats, der står i det nye lovforslag, som kommer fra 25 med den sats, der er i dag. Fordi man bliver skuffet, når vi så kommer til 2025, og man skal kigge ind i de her afgiftssatser. Så det skal I altså være super opmærksom på, hvis I begynder at regne på konsekvenserne. Grunden til, at man regner i 2015-satser, det er, at der er en hel masse ting, der skal regnes ind, når vi kigger på det her. I løbet af de sidste par år har der været nogle forskellige ændringer på afgiftsområdet, som har haft betydning for afgiftssatserne, og det skal regnes ind, når man regner afgiftssatsen om fra 2015 til 2025. Og det er derfor, at man stadigvæk regner i 2015-satser, det er fordi, at ellers så bliver sammenligningsgrundlaget med de gamle satser svær. Så det er ikke bare for at sikre, at der ikke er nogen, der forstår det. Der er faktisk en grund til, at man har tænkt, som man har gjort, men det gør det bare mere komplekst for jer at finde ud af, hvad konsekvenserne bliver. Hvis vi bare lige sådan helt sådan lavpraktisk kigger på, jeg går lige tilbage til den her. Hvis jeg sådan helt lavpraktisk kigger på hele det her setup omkring CO2-afgiften. Så i dag så har vi en energiafgift og en CO2-afgift. Og nogle gange en NOx-afgift, måske en metan- og svovlafgift. Men i udgangspunktet en energiafgift, en CO2-afgift og en NOx-afgift på vores brændsler. Tilbage til brændsler for eksempel af naturgas eller olieprodukter. Hvis jeg er en ikke-kvoteomfattet industrivirksomhed, så får jeg typisk en regning fra mit forsyningsselskab, hvor der står, hvor meget jeg har brugt, og der er nogle afgifter på. Hvis jeg søger afgifter retur i dag, så søger jeg energiafgiften retur, ikke den fulde energiafgift, men størstedelen af energiafgiften. Der er ligesom den her del, vi kalder EU's minimumsafgift, som man ikke kan få godtgjort. CO2-afgiften får jeg i udgangspunktet ikke godtgjort, det gør jeg heller ikke med NOx-afgiften. Der kan være det her med bundfradraget, som gør, at jeg får noget CO2-afgift tilbage. Men udgangspunktet, når jeg ikke kvoteomfattet industrivirksomhed, så bruger jeg mit brændsel til noget, der er godtgørelsesberettiget, og jeg får godtgjort størstedelen af energiafgiften. Det er cirka 10%, man ikke får godtgjort. Hvis jeg så er kvoteomfattet virksomhed, så fordi jeg også skal ud og købe
min CO2-kur. Jamen, så betaler jeg ikke min CO2-afgift. Det vil sige, at når jeg skal have godtgjort afgifter, så ligesom den ikke kvoteomfattede industrivirksomhed, så får jeg godtgjort størstedelen af min energiafgift. Men jeg får også godtgjort hele eller dele af min CO2-afgift. Fordi jeg har jo betalt for min CO2 en gang med min kvote. Hvis vi i dag er en mineralogisk proces, så fuldstændig ligesom de andre virksomheder, så får jeg godtgjort afgifter. Men den her EU's minimumsafgift gælder ikke for mig. Så derfor får jeg hele energiafgiften tilbage, og alle de mineralogiske processer vil også være kvoteomfattet, det vil sige, at de har også købt en CO2-kvote, så de får også CO2-afgiften tilbage. Så det er sådan det billede, vi har i dag. For de virksomheder, der så ikke falder ind i de her kategorier, det jeg før sagde, det var alle dem, der var rundt omkring, altså det blå skraverede område. Når vi køber rumvarme, uanset om vi så har vores eget gasfyr, eller vi køber fjernvarme, eller hvad vi gør, jamen så er alle omkostninger, inklusive afgifter, med på regningen. Den regning gør vi ikke noget med. Det bliver en omkostning for os alle sammen. Så der er ikke nogen godtgørelse at kigge ind i. Så det vil sige, at det bliver en omkostning for almindelig drift. Det vil sådan set også gælde, selv om det var brændstof til firmabiler eller andet. Så det er ligesom det, der gælder herude. Når vi kigger ind i... Ja, jeg skal lige se efter, om jeg kan få teknikken til at virke. Sådan. Jeg kan afsløre, at det var ikke mig, der fik teknikken til at virke. Der var nogle søde mennesker i baggrunden, der hjalp mig. Når vi kigger ind i selve lovforslaget nu, jamen så er der jo et forslag om en CO2-afgift, som skal indføres og indfases fra 25 til 30. Men det man gør, det er, at man ændrer hele afgiftsstrukturen, som vi kender den. Så når jeg lige har sagt i dag, at vores regning består af en energiafgift, CO2-afgift og en NOx-afgift og måske nogle andre små afgifter, jamen så ændrer vi sådan set ikke nødvendigvis på det, men vi ændrer på fordelingen. Så det lovforslaget ligger op til, det er, at i stedet for, at vi har en meget høj energiafgift, som de ikke kvoteomfattede industrivirksomheder får godtgjort, og det samme med de kvoteomfattede og de mineralogiske processer, så vil man minimere den afgift, så den svarer til cirka minimumsafgiften i energibeskatningsdirektivet, altså den del, man ikke kan få godtgjort. Og så vil man i stedet for hæve CO2-afgiften. Måske vil man ende med en CO2-afgift, som vi kender den i dag, og så en emissionsafgift, men i udgangspunktet på fakturaen vil fordelingen af afgifterne blive anderledes. Hvis jeg går tilbage til den her slide, så betyder det jo, at når jeg er en ikke kvoteomfattet industrivirksomhed, så i dag så er jeg vant til at få godtgjort energiafgiften ned til minimumsafgiften. Men i og med, at der ikke er nogen energiafgift efter 2025, jamen så vil jeg faktisk ikke have noget at få godtgjort. Efter 2030, så vil jeg ikke have noget at få godtgjort. Til gengæld kommer der en højere CO2-afgift, som jeg ikke kan få godtgjort. Så det vil sige, som ikke kvoteomfattet industrivirksomhed, bliver min omkostning højere. Det samme sker sådan set for de kvoteomfattede virksomheder. Her forsvinder energiafgiften også ned til minimumsafgiften, som jeg ikke kan få godtgjort. Til gengæld stiger CO2-afgiften. Det, der er forskellen mellem de ikke kvoteomfattede industrivirksomheder og den kvoteomfattede virksomhed, er dog, at afgiftssatsen bliver forskellig, og dermed vil den kvoteomfattede virksomhed stadigvæk have mulighed for at få godtgjort noget af CO2-afgiften. Ikke ligesom i dag, hvor det er stort set det hele, hvis ikke det hele, men kun halvdelen. Og det er igen ud fra den her betragtning om, jamen den kvoteomfattede virksomhed har allerede betalt for sin CO2 en gang ved at købe en CO2-kvote. Når vi kigger på den mineralogiske proces, så er det det samme igen. Så den her godtgørelse, man opnår i dag, den vil forsvinde på energiafgiften, og derfor så bliver det en anden type af afgift, vi kommer til at se ind i. Igen har vi sat afgiften længere ned end for de kvoteomfattede, men igen ud fra en betragtning om, at man jo har været vant til ikke engang at skulle betale sin
minimumsafgift i den her sektor. Så det vil sige, at den afgift, man har været vant til at have på bundlinjen, har faktisk ikke været eksisterende. Så derfor så sker der nogle andre mekanismer, som man er nødt til at tage højde for i de her afgiftssatser. Og det er det, der er forsøgt med at lave tre forskellige niveauer af afgifter. Hvis vi så igen tager alle de virksomheder, der ligger ude i det blåskrevede område, altså dem, der for eksempel køber rumvarme eller brændsler til firmabiler. Jamen i og med, at afgiften ændres fra at være en energiafgift og en CO2-afgift til at være primært en CO2-afgift, måske bestående af to forskellige typer af CO2-afgift, men primært en CO2-afgift. Jamen så bliver vores omkostning til rumvarme og til brændsler i udgangspunktet det samme. Så det påvirker altså ikke os, at vi laver om på de her afgifter. Og det kommer jeg tilbage til, for det er også en lille smule løgn, det jeg står og siger, men i udgangspunktet er det det, der er tankesættet. Så der, hvor man virkelig bliver ramt, det vil være i de her tre kategorier af virksomheder, altså de ikke kvoteomfattede industrivirksomheder, de kvoteomfattede virksomheder og de virksomheder med mineralogiske processer. Godt. Og jeg ved godt, det er langhåret, og der kommer virkelig mange spørgsmål ind. Jeg skal nok forsøge at nå så mange som overhovedet muligt af dem. Den her nye afgift, som på de tidligere slides blandt andet er 750 kroner per ton udledt CO2. Et af de spørgsmål, der er kommet ind, det er, hvordan søren omsætter jeg det til noget, jeg kan forstå? Du har lige sagt til mig, at de satser, der er i lovforslaget, dem kan vi ikke bruge til noget. Jamen det er sådan, at alle typer af energi, der er ligesom fastlagt en emissionsfaktor, vi siger, det er det, som naturgas for eksempel forventes at udlede. Og så er det ligesom det, der er lagt til grund til at beregne afgiftssatserne. Det, der ikke er tilgængeligt lige nu for nogen af os, det er en præcis afgiftssats. Hvad er det, det koster mig per normal kubikmeter fra 2025 ekstra? Og det er, fordi det er mega komplekst, og der er ikke nogen, der har turet kaste sig ud i det. Jeg kommer med et bud på nogle omkostninger på de senere slides, men det er også med et stort forbehold for, at de beregninger jo ikke er tilgængelige for nogen. Noget af det, som er ret vigtigt at sige her, det er, at der er en masse brancher, som har været vant til at have nogle særlige regler. Og det er for eksempel fiskefartøjer, det er indrigsfærgerne, det er indrigsluftfarten, som har været vant til i dag at have en godtgørelse af afgifter. Den godtgørelse har også omfattet CO2-afgiften. Det har man planer om at ændre på. Så det vil sige, planen er sådan set, at fiskeri, altså danske fiskere, indrigsfærgerne og indrigsluftfarten, også skal rammes af den her CO2-afgift. Så vi går fra egentlig at sige, at det har egentlig været mere eller mindre afgiftsfritaget ud fra en betragtning om, at det var det, der var lagt op til fra EU's side, også for det, der ikke er indrigs. Men nu går vi altså et skridt længere og siger, jamen når det er inden for Danmark, jamen så er man jo ikke som sådan i konkurrence med andre, og derfor mener vi også, at der skal bæres en CO2-afgift. Jeg har allerede talt om det her med bundfradraget, der bliver ophævet. Det var også en del af den politiske aftale. Udover det, så er der en ting i lovforslaget, som handler om det her med, at når vi har rumvarmen, jamen så vil vi gerne differentiere. Så hvis du bruger naturgas, så er den totale afgift uændret. Men hvis du bruger andre produkter, som forurener mere, f.eks. olie eller kul, jamen så vil den totale afgift blive højere. Og det er sådan set meget godt i tråd med, at man er blevet klogere på, hvad der er af udledning fra de her produkter.
sådan at man kigger på afgift per udledning, altså per ton CO2 og ikke andre ting. Til gengæld så vil man også sige, at hvis du har et biogent affald, så når vores affald, i hvert fald her hvor jeg bor, bliver bragt ud til forbrænding, og det bliver lavet om til varme og til fjernvarme, jamen så vil den biogene affald og den varme, der kommer derfra, faktisk have en lavere afgift. Fordi man igen er bevidst om, at udledningen derfra vil være lavere. Så der er altså forsøgt at have noget tankevirksomhed omkring, jamen hvad er godt for klimaet, og hvad er knap så godt for klimaet, og hvor vil vi gerne skubbe os hen i forhold til at bruge de rigtige energityper. Der er jo lagt op til, at lovforslagene skal træde i kraft fra 1. januar 2025, og det bliver en indfasning. Der er noget af det, der kommer med fuld kraft fra start, og så er der noget af det, der sker en indfasning af. Det, der er lidt svært sådan helt at sætte ord på, det er blandt andet, om det bliver en indfasning af CO2-afgiften, eller det bliver en fuld CO2-afgift, for så at man kan få noget af den godtgjort, ligesom man kunne med energiafgiften tidligere. Det har jeg faktisk svært ved sådan lige helt at gennemskue, men kan man sige, konceptet i det bliver en total afgift, der er cirka den samme, men hvor den del, man kan få godtgjort, bliver mindre og mindre. Og det er jo et lovforslag, så alt kan ske. Der kunne komme masser af ændringer undervejs, og så kan det jo være, at vi bliver nødt til at gentage lige præcis den her seance igen på et senere tidspunkt, for ligesom at snakke om de nye ting i lovforslaget. Lovforslaget er virkelig langt, og det, selvom jeg har læst det mere end 15 gange på nuværende tidspunkt, så vil jeg bare sige, hver gang jeg læser det, så kommer der noget nyt op. Og hver gang, at jeg tænker et nyt scenarie, så sker der noget nyt. Og det er så komplekst, at det er det, vi er op imod, og det har heller ikke været nemt at være dem, der skulle formulere det, tænker jeg. Men det ændrer ikke på, at når det er så komplekst, at så er det rart, hvis det er kommunikeret, sådan at man kan forstå det også som almindelig virksomhed. Og det er også noget af det, som mange af de spørgsmål, der tækker ind hos mig lige nu, vidner om, det er, at det er svært at forstå, og hvad får det faktisk af betydning. Jeg prøver lige at tage nogle af lige præcis de spørgsmål, der er kommet. Der kommer rigtig mange spørgsmål til, hvordan man kan regne satserne ud, og det, jeg ville ønske, at jeg bare havde sådan et super godt svar til, hvordan man kom i mål med det, men som sagt, jeg kommer lige tilbage lige om lidt til, hvordan vi har forsøgt at gøre det her hos PwC. Der bliver spurgt til det her med de forskellige scope 1, 2 og 3, og det er jo i virkeligheden det er jo noget at gøre med en anden del af ESG-agendaen end CO2-afgiften. Og i virkeligheden så har afgifterne ikke ret meget med lige præcis scope 1, 2 og 3 at gøre. Så når vi kigger ind i hele den her samlede udledning, og vi kigger ind i CO2-afgifterne, jamen så har det ingen betydning for det, du skal melde ind til dit ESG-regnskab, hvad der sker på afgiftssiden. Det havde været super fedt, hvis der var en sammenhæng imellem de her data, men det er der ikke. Så på den måde er der ikke en sammenhæng. Vi har så spurgt til, om det, jeg siger, betyder, at man slet ikke skal måle udledning af CO2. Og nej, det skal man ikke. Der er nogle af de virksomheder, der er omfattet af de her mineralogiske processer. Jeg går lige tilbage til den her tegning. Så nogle af de virksomheder, som hører til over i den kategori, der hedder mineralogiske processer, der vil være nogle af dem, der måler deres CO2-udledning. Der vil også være nogle af affaldsværkerne og nogle enkelte andre virksomheder, som måler deres udledning af CO2. Men i udgangspunktet, så når man som virksomhed køber sin energi, uanset om det er gas eller andet, så er der allerede der taget højde for, hvor meget man mener, det udleder i CO2. Så også selvom man skulle være forbrugsregistreret eller nettoafregnende på afgifter, og fordi der ikke ved, hvad det betyder, det er, at man kan opnå en registrering, som gør, at man kan få sin energi uden afgift, og selv skal afregne den del, man ikke kan få godtgjort, for eksempel. Selvom man er det, så vil du stadigvæk have en afgiftssats, der er forbundet med lige præcis det energiprodukt, du køber, som er det, du skal betale. Så der er altså ikke noget med, at vi alle sammen skal til at måle vores udledning af CO2, for at kunne have fat i den her afgift.
Der bliver også spurgt til de her CO2-grænseværdier for nybyg. Og der er svaret faktisk det samme. Der er ikke tænkt nærmere over, at en CO2-afgift og de her CO2-grænseværdier skal tale sammen. Og det kan man have mange holdninger til, og det, jeg kan godt forstå, at det er svært at navigere i, men det er tit det, vi ser på afgiftsområdet, det er, at der bliver ikke nødvendigvis kigget ind i anden lovgivning, hvor det er, at det kan have betydning. Så de to ting kommer til at køre helt uafhængigt af hinanden, og vi ser jo også i dag ud fra de afgiftsregler, der er, at vi nogle gange kan støde på, at der er krav til indeklima, og så siger afgiftsreglerne noget andet. Så der er ikke på den måde sammenhæng mellem afgiftsreglerne og de andre ting, der kører. Og jeg ved godt, at det bliver det bare mere komplekst af, men det er desværre et faktum. Et af de spørgsmål, der også er kommet, det er, at der bliver spurgt til det her ejendomsjusteringssystem, at hvordan kan man så være så trygge ved sådan en omlægning af energiafgifterne? Og det er jo et vældig godt spørgsmål, som jeg ikke tror, jeg har et svar på. Men hvis jeg alligevel lige sådan skal tage det hele en lille smule i forsvar og sige, hvorfor er det her anderledes? Det er jo, vi har jo været vant til at have afgifter i mange år i Danmark. Altså, vi er jo det land i verden, der har allerflest afgifter, og også de højeste afgifter, og har haft dem længst. Så når jeg ser det her anderledes end for eksempel et ejendomsvurderingssystem, uden overhovedet at kende systemet, eller hvad det måtte indebære, så er det jo fordi, vi omlægger jo fordelingen mellem afgifterne, men hele systemet er sådan set det samme. Og det er jo det, jeg prøvede på at sige før, når vi har en energiafgift, en CO2-afgift og en NOx-afgift i dag, jamen så er det fordelingen mellem de tre, vi ændrer på. Så vi ændrer jo ikke på hele opkrævningssystemet, eller vi ændrer ikke på alt det sådan grundlæggende i det. Vi ændrer på fordelingen og på, hvor meget man kan søge godtgjort. Så på den måde er der ikke, synes jeg ikke helt, det tåler en sammenligning. Men det er min vurdering, og ikke noget, jeg sådan har grundlag for at sige, fordi jeg ikke kender ejendomsvurderingssystemet specielt godt. Der bliver spurgt til CO2-afgiften på landbruget og det lovforslag, og der er ikke noget lovforslag, og der er heller ikke noget på trapperne. Lige nu der venter man på den her grønne trepart, at de skal blive enige om noget, før der så skal politiske forhandlinger i gang. Så der går nok en rum tid, inden vi ser noget der. Når det er sagt, så er der jo selvfølgelig noget af det her, der stadigvæk rammer landbruget. Fordi, jeg går tilbage til den her slide, i det her, der har vi jo også noget landbrug. Så ikke kvoteomfattede industrivirksomheder. Der nævnte jeg, at det var de her virksomheder, der fik godt gjort afgifter i dag. Men der ligger faktisk også nogle landbrug herinde, fordi der er nogle særlige regler om, at landbruget for eksempel kan få godt gjort energiafgiften af brændsel brugt til opvarmning af stalle. Så der ligger nogle særlige ting inde her i forvejen. Så på den måde så omfatter det her jo også det energirelaterede udledning i landbruget. Så det er ikke fordi, at landbruget slet ikke er omfattet af det her lovforslag, men den del, som anden delrapport vedrører, er den ikke energirelaterede udledning, altså den udledning, der måtte komme af drivhusgasser fra blandt andet husdyr og gødning osv. Så der er sådan ligesom to afarter af det. Der bliver spurgt til det, jeg sagde før, at der vil være, en uændret afgift for fossil gas. Og hvorfor er der så det? Jamen det er fordi, man vurderer, at lige præcis den fossile gas passer meget godt med den udledning, man egentlig har lagt til grund. Så det er derfor, man siger, at det er faktisk et uændret niveau. Det man jo godt kunne have en diskussion af, det er at sige, jamen hvad så med biogas? Der burde jo være
ingen afgift, eller i hvert fald en lavere afgift. Og det er rigtigt. Det, der ligesom bare er med biogassen, og sådan som reglerne er sat op i Danmark PC, det er, at det bliver blandet undervejs. Det meste biogas bliver opgraderet til naturgas, og kommer ud ligesom en naturgas. Og det kan jo også være noget af det, der taler for, hvorfor der ikke generelt set skal være en højere afgift. Næste spørgsmål ville formentlig være, hvorfor ikke lave nogle certifikater, så jeg kan købe biogassen, men det er en politisk beslutning, der stadigvæk mangler at blive truffet i forhold til, hvordan vi vil håndtere den del. Men det er nogle af de tanker, der ligesom er lagt til grund. Hvis jeg lige går videre til den her. For det tror jeg også svarer på nogle af de mange. I er virkelig flittige til at stille spørgsmål, og det er rigtig dejligt. Nogle af de spørgsmål, der kommer, går faktisk på lige præcis nogle af de her ting. Nemlig el, og hvad med afgifterne på det? Jamen det er sådan, at el er i dag belastet med en elafgift, og det bliver det ved med at være. Så det vil sige, at i udgangspunktet så vil CO2-afgiften ikke påvirke afgiften på el, og det vil være som vi kender det. Når jeg siger udgangspunktet, så er det jo fordi, der kan jo være noget med, at når el bliver produceret på en ikke grøn facon, jamen så vil man måske have brugt noget naturgas, der vil være en CO2-afgift på, som man ikke nødvendigvis kan få retur, og det vil selvfølgelig påvirke elprisen, men det vil ikke påvirke afgifterne på el. I dag, har vi jo snakket om det her med, at man får godt gjort størstedelen af energiafgiften, og at det fremadrettet vil blive ændret til en CO2-afgift. På elsiden, der er der jo også en godtgørelsesmulighed på elafgiften, og den kommer vi heller ikke til at røre ved. Så alt i alt, så vil elafgiften mere eller mindre fortsætte, som vi kender den. Der bliver spurgt til, hvad hvis man har købt biogas, eller har købt gas eller biogas på en PPA. Fordi jeg da ikke ved, hvad en PPA er, så er det en fastprisaftale, altså en aftale om indkøb af en bestemt mængde til en bestemt pris. Afgifterne er ligeglade med, hvad du har lavet af aftaler på, om det er biogas eller det er en PPA. Afgifterne er ligeglade med, om der ligger et certifikat om, at det er grønt. Så det hele taget, så skæler afgifterne ikke over til de her ting. Jeg hører rigtig mange virksomheder sige, jamen jeg har et certifikat på, det grønt, så jeg skal ikke betale afgifter. Eller når jeg køber et certifikat, så sparer jeg CO2-afgift. Men det gør man ikke. Så bare lige for at sige, at der er noget der spiller ind i forhold til, at det er en anden ting, I skal bruge de her PPA'er til og de her certifikater, nemlig til at fortælle om, at I er grønne. Men det får altså ingen betydning nødvendigvis på afgifterne. Hvis jeg lige tager den her, så har jeg lavet sådan en, der hedder alt det, jeg ikke ser. Alt det, vi ikke ser af lovforslaget, og som stadigvæk er en lille smule uvist. Det er, hvad nu med alle de her overskudsvarmeprojekter? Vi har jo hørt meget om, at vi gerne vil genanvende vores overskudsvarme fra produktion og så videre. Men hvad med de projekter? Kan de stadigvæk betale, så hvordan ser vi ind i det? Jeg har ikke svaret, men det er jo noget, man bliver nødt til at regne på. Så er der hele forudsætningerne for at have de her registreringer for forbrugsregistreringer og nettoafregninger på for eksempel gas. Jamen, for at kunne have den i dag, så skal man have et vist forbrug, der kan en vis afgift, der kan godtgøres. Det bliver der også ændret på. Hele indfasningen ser ud til ikke at gælde rumvarme, det vil sige, det er lige på hårdt på rumvarmedelen. Der er nogen af os, der ikke vil blive påvirket af det, men det kan ikke udelukkes, at det vil have nogle konsekvenser nogle andre steder. Så er der hele den her diskussion om CCS, og skal der være negativ afgift? Altså skal man have penge for at opsamle CO2 og lagre det? Og det ser det heller ikke ud til, at lovforslaget tager højde for. Så der er mange ting, som jeg stadigvæk står tilbage med store spørgsmål omkring, og som vi nok må vente med at få afklaret, til vi kommer lidt længere hen i processen. Men der er i hvert fald nogle ting, man skal være meget ops på. Jeg lovede jer nogle eksempler, og dem har jeg også med.
Det der er, det er, at vi har forsøgt hos PwC at regne på konsekvenserne. Det er super svært, når man ikke har nogle præcise afgiftssatser for nu. Men det, jeg ligesom har forsøgt at sige, det er, jamen, hvordan ser det ligesom ud? Og det, I kan se her, det er blandt andet naturgas. I har en fordeling, der hedder, at vi har en høj energiafgift, en lav CO2-afgift. Det er så baseret på 2022-tal. Sådan set det samme billede, I vil se i 23 eller i dag for den sags skyld. Så kan I se, fra 25, så begynder det at ændre sig lidt. CO2-afgiften bliver højere, mens energiafgiften bliver lavere. Og når vi så kommer hen i 30, så er fordelingen igen anderledes. På rumvarmen, der kan I også se, at den er mere eller mindre den samme. Der er ikke stor udskiftning i, hvad det får af betydning i kroner og øre. Og det her, det er ud fra, at man har brugt 100.000 normal kubikmeter naturgas. Det kunne sagtens være mindre, billedet ville være det samme. Hvis vi så går over til det, der er her kaldt almindelig proces, det var det, jeg tidligere omtalte som ikke kvoteomfattede industrivirksomheder. Men hvad kan I se, at afgiftsbelastningen på energien, den er sådan set den samme, for den er vi vant til at få godt gjort, mens at CO2-afgiften stiger. Så den bliver stille og roligt højere og højere, jo tættere vi kommer mod 2030. Hvis vi tager de kvoteomfattede virksomheder, så kan I se, at der er faktisk slet ikke nogen CO2-afgift i dag, eller i det, jeg har kaldt 2022 her i beregningen, men den stiger stille og roligt. Og det samme på mineralogien. Så det her altså for at give et billede af at sige, hvordan ser billedet ud? Jamen det er altså en markant ændring i afgifterne. Jeg har taget den her med, som viser, hvis det er fuelolie, det er sådan set samme koncept. Og der er nok formentlig flere af jer, der bruger naturgas end fuelolie. Men det er ligesom det, der har været tanken bag. De her beregninger ligger også tilgængeligt på vores hjemmeside. Men det er super komplekst, og vi ved det godt. Der bliver spurgt til, hvorfor der bliver skelnet mellem rumvarme og proces. Jamen, det har der jo gjort historisk, har det jo været sådan, at der skulle fuld afgift på rumvarmen. Og jeg synes egentlig, det her billede også godt illustrerer meget godt, hvorfor der er forskel. Nemlig, at energiafgiften og den totale afgift jo vil være mindre på procesenergi, end der vil være på rumvarme. Så det er jo fordi, man siger, jamen her for Danmark, de skal betale lidt mere for deres varme, end det, der skal bruges til produktion af de varer, vi skal sælge, uanset om det så er til dansk jord, eller det er andet. Jeg har fået rigtig, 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 rigtig mange flere spørgsmål, og I må gerne række ud til mig bagefter, men jeg når ikke flere nu, fordi der er sådan cirka 10 sekunder tilbage. Jeg vil bare lige gøre reklame for, at mine dygtige kollegaer også kommer og taler om alt muligt andet på ESG-agendaen, og ellers så vil jeg sige tak for i dag, og jeg håber, at vi taler igen.